Og så kom ind her. Koble. Jeg skal selvfølgelig stoppe toget før her, så tager de der fire lokomotiver og kører ind der. Og så parkerer de der to sorte. Parkerer de to sorte lokomotiver. Og så skal man bakke tilbage og så klikke på de sorte. Og så ind og hente dem. Et eller andet så ude her. Så en eller anden tilbage der, så man kan det. Det der er altså ikke så holdt ud at kigge på, det er langt væk. Jeg må lige holde øje med, hvor det er henne. Men når vi er sådan tæt på det. Lygterne kaster ikke noget lys på jorden. Så se, der er ikke noget. Når man kører ind mod klipper og tunneler, så kommer der ikke noget lys. Og der er sådan nogle to depedutter der. Så det gider jeg ikke kigge på. 100 timer der. Det er flere timer, der er mørkt, jo. Men vi kommer igennem, nogle små byer, hvor der er lidt lys og sådan noget. Der skal jo være, at månen kommer frem. Vi må også have lidt at spille. Det er faktisk næste 12.40 i Danmark her. Her er den 12.23. Der er 17 minutters forskel. Så er der simpelthen sådan simpelthen i slettet der.
så fik jeg tømt cirka 240 GB video for ekstern harddisk over på en anden, så var 260 ledet, men jeg lige kopieret 32 GB over, så der går jeg så hurtigt ned, så der er kun 230 tilbage der. Jeg vil tømme det hukommelseskort, men der er andre to tomme hukommelseskort, så og nu er vi optaget. Nu er det næsten fuld også her. 88 minutter. Vi har 45 minutter tilbage på den her. Så skal til at tømme kortet, så må lige begynde at uploade de der seks videoer. Der er ikke noget at kigge på her alligevel, fordi der er ikke noget lys på det åndsvært tog. Vi skal lige kigge på langt. Den er kommet frem. Den er dernede der. Jeg skal lige prøve at gøre det, så når vi kommer tættere på, om vi lige kunne gøre det og lige bytte for de to sorte lokomotiver foran igen, som har nogle gode lygter, som lyser op på alt muligt. Ser flot ud, når man ser sådan noget drive-by, når det er på stenene og tungene og sådan noget. Den her er som at køre med slukkede lygter. Så det er rigtig hyggeligt. Det er hyggeligt med sådan en sporvogn om natten der, der kører igennem byen med noget hyggeligt lys. Bimler igennem en snippelagt by, sådan en sporvogn med nogle sporvognslygter. Det er hyggeligt at køre rundt med en bil med noget med slukket lygter. Så vi kører kun 29, det er fint nok. Så jeg skal også risikere, at jeg mangler halvdelen af toget. Jeg skal også lige holde øje med den linje. Jeg glemmer det bare, om jeg skal holde øje med den linje her. Og der lige pludselig mangler halvdelen af toget. Det gør den også. Men altså, så kan man jo køre en time tilbage og finde sit tog. Nej, det er jo mere min plan at lave så langt på godstog som muligt, men det skal være over, ikke på samme måde, at det bare det skal være et, skal have et selv, som jeg kan køre med, som her, og så må jeg have en anden del, eller to. Ja, så kan jeg have den tre del, et tog, jeg kører med selv, som er kæmpe langt også, men som jeg kan køre med op, frem og tilbage. Og så vil jeg have en anden del, jeg kan tage på, som jeg også kan køre med, bare med, som er helt tosset at køre med. Som måske, og så kan man tage tredje del på, som er helt vanvittigt, som man overhovedet ikke kan køre med. Og som man kun lige gør bare for sovskyld. Så problemet er, når man kører til det der St. Bernard ned ad bakken, man kan ikke rigtig, den derailer, når man kommer op. Så er der også meget stejlt op ad bakken, den kunne stå også der. Så. Yes, så er der en masse videoer. Denne video skal offentlig også. Jeg skal komme med et her i Danmark om 10 minutter, så holder man kørende i sådan.